Jeppe 23 og fra Kolding. Hvad har du gang i lige nu? Lige nu der lever jeg bare mit liv, og jeg har det fedt lige nu. Jeg leder efter job, og så må vi se, hvad der kommer til at ske. Hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Jeg blev skrevet til omkring X on the Beach, og jeg tænkte, at det var meget sjovt at være med i. Så jeg tænkte, at jeg giver det et skud, og så ser vi, hvor vi ender henne af. Hvad har det betydet, at du har været med i X on the Beach? Det, der betyder, at jeg har været med i X on the Beach, det er, at der kommer en masse sjov og spas, og man kommer til at se mig fra min personlige side, og hvordan jeg er som person. Hvor går du i byen hen? Jeg går mest i byen i Kolding. Det er mest Tordenskjold, hvor jeg arbejdede førhen. Jeg arbejder der ikke mere, men det er der, jeg går mest i byen, og så ellers i Kolding. Men jeg er også god til at tage til Vejle, eller Middelfart, eller Odense og så videre og gå i byen. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Den lækreste reality-fyr i Danmark er... Jeg har faktisk ingen idé. Altså, jeg har ikke rigtig set det, så jeg ved faktisk ikke særlig meget om det. Men hvis vi skal snakke om vores sæson, så vil jeg nok sige... Kasper. Hvem er den lækreste reality-pige i Danmark? Det vil jeg nok helt klart sige af Aline Maria for den her sæson. Jeg synes, hun er i hvert fald den pæneste. Også personlighedsmæssigt. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Og jeg er mest tilfreds med min stil og min dansetrin. Jeg kan godt lide dem, og så bliver jeg bare mere og mere tilfreds med mig selv. Kunne du finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Nej, jeg kunne ikke finde på at få hjælp til noget ved kirurg lige nu. Jeg har det godt med mig selv, og jeg er tilpas med, hvordan jeg ser ud, så det er sgu bare helt fint for mig. Men det var sgu det, og jeg siger tak for denne gang.